Så er vi kommet til Kawasaki Z800 Europa-versionen, som er tilpasset de nye kørekortsregler, som Mark Lauritsen fra Kawasaki Danmark vil præsentere for os. Ja, som bekendt, så får vi fra næste år nye kørekortsregler. Og det betyder, at hvis man vil drosle en motorcykel til det, der hedder kategori A2, 35 kW eller 48 heste, så må motorcyklen som standard maksimalt have 70 kW tilsvarende 95 heste. Vi har derfor her i Europa fået lavet en speciel version, som kun kommer til Europa. Motoren har i den her version 95 heste og kan dermed så drosles til kategori A2. Og til dem, der så allerede nu sidder og tænker, jamen kan vi så ikke bare lige fjerne en eller anden drosling, og så får den de 113 heste, som den anden version har. Det kan man ikke. Der er mange ændringer, både ind i motoren og på elektronikken. Så den her, det er en 95 hestes version, der kan drosles til 48 heste og passe ind i kategori A2. De fleste af tingene er tilsvarende dem, vi har gennemgået på den full power version, hvis vi skal kalde den det. Det vil sige, at vi har de samme bremser, ABS og så videre, det samme design med undtagelse af, at på full power versionen, der er der en plov, altså sådan en kåbe under motoren. Den kan selvfølgelig fås til den her også som tilbehør, men det er en måde at kende forskel på de to. Derudover så er sædet lidt anderledes, fordi den full power versionen har sæt-markeringer på sædet. Affjedringen er lidt anderledes også, end den er på full power versionen. Vi har ikke justerbar affjedring på den her Europa-version. Men derudover så er alle tingene, som vi kender det fra full power versionen. Og jeg vil sige, at efter at have kørt begge to, så skal man virkelig gå til stålet for at mærke forskellen motormæssigt. Så vi forventer faktisk, at den her version, det bliver den, vi kommer til at sælge flest af, da vi netop kan tilpasse den de nye kørekortregler.